Vi har valgt emnet gymnasieelever ændrer adfærd fra 1. til 2. G med hensyn til fravær, alkoholindtag og karakterer. For at kunne lave denne undersøgelse anvender vi forskellige undersøgelser for at undersøge, om de forskellige former for adfærd ændrer sig og er afhængige af, hvilken årgang man går i. Teori vil vi ved hjælp af forskellige undersøgelser se, om gymnasieelever drikker mere og har højere fravær i 2. G end dem fra 1. G. Teststørrelsen kan beregnes ved brug af formlen observeret minus forventet divideret med forventet i anden. Resultatet af teststørrelsen er et mål for, hvor langt de observerede er fra de forventede værdier, det vil sige, hvor godt hypotesen altså passer. Frihedsgraden er et mål for, hvor meget tallene kan variere. Det regnes ved at sige antal resultater minus 1. En stikprøve er de observerede værdier. Vi kan altså eksempelvis sammenligne tallene fra stikprøve med de forventede værdier. Population. Den mængde observerede værdier/stikprøver, der i teorien kunne have været. P-værdi afgør, om der er en sammenhæng eller ikke, om det er tilfældigt. Det vil altså sige, hvis p-værdien ligger på over 5%, vil der ikke være en sammenhæng, og det vil dermed være tilfældigt. Det modsatte gør sig gældende, hvis det ligger på under 5%. Signifikansniveau. I de fleste tilfælde vil signifikansniveauet være 5%, hvilket også er gældende i denne sammenhæng. Et signifikansniveau ved grænsen mellem H0-hypotesen og H1-hypotesen. Hvis p-værdien ligger over 5%, vil det være H0-hypotesen, der er gældende, og H1-hypotesen vil altså ligge under 5%. Til hver undersøgelse opstiller vi 2 forskellige hypoteser, og ud fra det kan vi i vores udregninger udlede, om 0-hypotesen skal forkastes eller ej. I begge undersøgelser kræver det, at vi både har observeret og forventet værdier, og dem finder vi ved hjælp af matematik, f.eks. i uafhængighedstesten, kræver det en del udregninger at komme frem til de forventede. Da det er dem, vi går ud fra, når vi ser på de observerede værdier. For at udregne goodness og fit på en spire, indsættes de observerede og forventede værdier i skemaet, og herefter udregnes både p-værdien osv. Dette kan altså også udregnes i hånden. For at udregne goodness og fit i hånden, skal vi bruge formlen observeret minus forventet i anden, divideret med forventet. Her er det, at teststørrelsen vi udregner. Ved at se på alle vores undersøgelser med brug af uafhængighedstest og goodness og fit, kan vi konkludere, at man både drikker mere alkohol i 2. G end i 1. G, og man altså har højere fravær. Vi kan bekræfte vores første hypotese om, at gymnasieelever ændrer adfærd, når de går fra den 2. til 1. G. Tada!